gode gamle Frans. Hej! Frem med dynamitten. Ja, ja. Ikke hunse. Skal der virkelig bruges så meget? Hold så kæft, Pim. Hvad satan? Klokken 9:49 præcis går Bang Johansen ombord på sin bror, Bang Bang Johnsons jagt. Vi snupper olieoptimatoren. Nu er det vel ikke farligt? Det er dødsensfarligt. Nej. Men bare rolig. Alt er timet og tilrettelagt. Vi har vigtigere ting at bekymre os om. Der er blevet stjålet 3 pilsnere. Vi skal bruge en køletaske, en paraply, og så skal vi have fat i din bror Harry. Er du fuld? Jeg er lidt fuld af mig vel altid. Lad os så komme i gang. Det får Kjeld altså ikke lov til. Jamen, det drejer sig om milliarder. Skide godt. Så bare vent til I ser finalen. Finalen? Hvad for en finale? Nu skal du få din lille fjeldfinger. Dyk for satan. Så tog de sgu røven på ham igen. Dumme svin. Goddammit! Olsenbanden på dyb vand. Hold da kæft, Kjeld. Hvem har lagt sig til at dø i din mås? Sikke en lettelse.